shake. Hvad laver du? Michelle, det var anden gang i træk, du gør det der? Ja, vi kan så fortælle til den glade seer. Nu står, undskyld, det var min fejl. Nu ligger Michelle igen ned ved siden af liften. Det er som, man hver gang, når han skal af trækliften, så skal han lægge sig derud. Hvad, Michelle? Er det tredje gang nu? Jeg kan ikke komme af! Hvad sker der? Men du skal jo tage fat i den! Kom op og stå. Kom nu. Ikke så godt. Hvor skal du hen? Det skulle aldrig være Olivia, vel? Jeg har billedet af det. Baglæg til, ski ned, slut. Det er kedeligt, jeg har taget billedet af hende igen, Olivia. Hun skal lige bakke ind, så et ski på hver side af stolpe. Olivia, hvorfor? Olivia. Jeg skal bare lige prøve at køre baglæns. Ja, det er du rigtig god til, kan jeg se. Men jeg sagde selvfølgelig til Simon, du hjælper mig ikke. Hvor er pandaen? Er du død, ikke? Nej, han død ikke mere. Nu!